Her har vi en af vores HMI-styrende til vores kombianlæg. Der har vi et billede af, hvordan anlæggets status er her og nu. Vi har en fugtighed. Den bliver målt på alle udsugninger i huset. Og så har vi en indblæsningstemperatur. Vi har en udsugningstemperatur for huset af. Vi har en friskluftstemperatur, og den er lidt høj selvfølgelig, men det er fordi, vi står ved et testanlæg her. Og så har vi en afkasttemperatur. Vi har også ventilationshastighederne her. Ved at trykke på den, så kan du gå ind og styre, hvad hastighed anlægget skal køre i. Og når man har fundet den valgte hastighed, skal man huske at kvittere. Og så kører anlægget ud i trin 1, fordi det var det, jeg valgte. Vi sætter den lige tilbage til trin 2 igen. Og hvis man vil ind i de dybere indstillinger på anlægget, så skal man trykke på de tre streger heroppe. Nu hvor det er et kombianlæg, så er det et anlæg, hvor der er integreret varmepumpe til opvarmning af luften og til komfortsænkning af temperaturen indenfor. Hvis vi skruer op på temperaturen på indblæsningen op til, lad os sige, 27 grader, bare for at vise et eller andet, så vil der komme nogle ikoner heroppe, som der vises her. Vi har et ikon, der viser, at kompressoren kører, og vi har et ikon, der viser, at vi kører varm indblæsning. Og inden for et øjeblik, så vil temperaturen på indblæsningen, den vil begynde at stige, som vi kan se her. Og på den måde opvarmer vi luften til indblæsningen i huset. Med hensyn til komfortsænkning af temperaturen, så trykker vi ind på indblæsningen igen, og så sænker vi temperaturen i stedet for. Ned til, nu siger jeg 14 grader, bare for at vise, hvordan og hvorledes det fungerer. Og så kan man se heroppe, ikonet det ændrer sig fra en radiator til et frostsymbol, der var lige før.